der ikke er nogen hjemme i dig. Der er sgu da lys deroppe. Gud, jeg kan altså ikke lide det her. Ej, lad være med det der. Fuck. Det er jo klart, at man har mistet sin dreng, og man skal jo ikke i kontakt med nogen bidemand, når man har en dreng på 16, der er på selvmord. Det påvirker selvfølgelig. Have den rette indgangsvinkel, det er rigtig vigtigt. Det der med at gå og være sur og ked af det over ingenting, det er no-go. Okay. Sammen. Jeg synes også, den sidder rigtig godt, det der. Hej, jeg er Shazza. Om præcis en uge kommer min debutsingle Hello.